Denne video har jeg lavet til dig, kvinde, som oplever smerter ved sex, eller under sex, eller efter sex. Og det har jeg, fordi jeg jo som sygeplejerske har arbejdet med det i mange år ude på Vulva-klinikken på Skejby. Det gør jeg ikke mere. Men jeg har også arbejdet med det som seksolog, hvor jeg har rigtig mange kvinder, der kommer til mig netop med smerter og spørger, hvad gør vi? Og som allerførst vil jeg i hvert fald starte med at sige, at smerter ved sex, det skal ikke gøre ondt. Altså sex skal ikke gøre ondt. Så enten så skal man finde ud af, hvad er årsagen til det, eller også, og bagefter skal man så handle på det, så det holder op med at gøre ondt. Og det kan man for langt de fleste. Det har jeg i hvert fald set. Så det lige handler om, det er sådan at få spurgt sig selv, hvad er årsagen egentlig hos mig? Er det, at det forspil, som ligesom skal føre op til et samleje, er det for kort? Når jeg simpelthen ikke at blive klar faktisk til at blive penetreret. Det er sådan, at vi kvinder, vi har brug for en 20-25 minutters forspil, hvor mænd ofte er hurtigere til at blive klar og komme videre, og gerne vil videre også, altså har en ivrighed i at komme videre. Og der er det altså vigtigt ikke at føle, at jeg må også hellere komme, det er nok mig, der er langsom, eller jeg er også til besvær, eller og så går man bare videre, og man er faktisk ikke klar. Det kan jo så gøre, at det gør ondt faktisk at blive penetreret, fordi der sker to ting, når vi bliver ophidset nok og klar nok til at blive penetreret. Den ene ting, det er, at vi har svulmelemmer på hver side af vores, hvad skal man sige, skede, vagina, som egentlig, når vi bliver ophidset, så retter det skeden op og forlænger den. Normalt så ligger den jo helt sammen, ligesom en kuvert, når ikke den er i brug. Og den er jo ligesom nødt til at blive åbnet lidt for at være klar til at kunne, der kan komme noget ind. Så det er den ene ting, der sker, når vi er klar og når vi er ophidset nok. Den anden ting, det er, at vi afgiver noget sekret, både fra nogle små kirtler, der sidder ved skedeåbningen, men også fra selve slimhinden, du har inde i skeden. Og hvis heller ikke det sker, så er vi ikke fugtige nok. Og så er den der friktion, som i forvejen er jo ret kraftig på de der organer, der ligger omkring tarmene og blæren og det, der ligger omkring skeden. Der er jo meget træk på i forvejen. Så gør det faktisk lidt ondt. Det kan være, at du egentlig sidder allerede og tænker, ja, det kan godt være, at vores forspil skal være lidt længere, eller lidt sjovere, eller på en anderledes måde. Det kan også være, at du tænker, jamen det min kæreste gør ved at stimulere mig, det er faktisk ikke det rigtige. Og så er det jo vigtigt, at du selv egentlig prøver at undersøge og være undersøgende med dig selv, få lidt ejerskab på dit eget underliv og finde ud af, hvad kan jeg godt lide? Hvordan vil jeg gerne have det? Hvor er det, der skal trykkes, eller nappes, eller klappes, eller gnides, eller knuppes? Hvordan vil jeg gerne have det? Og hvor er det mest rart? Og så er det jo sådan, at vores klitoris jo er ret stor. Det er jo ikke bare lige den der lille bitte grønært, som er synlig. Der er jo et skaft bagved, som ligger ind under den der forhud, som du kan sådan trække lidt frem og tilbage ovenover klitoris. Og så deler den sig faktisk i 2 ben, som løber ned på hver side af skedeindgangen. Så det vil sige, at der er mange steder, som klitoris kan stimuleres på. Og endelig så sidder den fast oven på skeden ved det, der hedder G-punktet. Og det kan du jo mærke, når du ligesom prøver med en finger at føre op i skeden. Så vil du først mærke noget hårdt noget, det er dit kønsben. Efter kønsben, der kommer der sådan ligesom en blød hylde. Og lige der i det område der ligger G-punktet. Og det er simpelthen også klitoris, som kan, hvad skal man sige, som sidder fast og deler sig ned i de her 2 ben. Så der kan man også stimulere. Så det der med at lige være lidt undersøgende selv
på de her forskellige steder, hvor er det egentlig rarest, fordi langt de færreste kvinder bryder sig egentlig om at blive rørt direkte på klitoris, fordi der er tusindvis af små nerveender, så det kan faktisk føles ubehageligt. Men nogen vil hellere på venstre side end højre side, eller ved skedeindgangen, eller ved G-punktet. Og det der med selv lige at prøve det af først, det giver rigtig god mening, for at du kan egentlig lære din kæreste, hvordan du gerne vil have det, for at få maks nydelse ud af det, og for at undgå, at der er smerter forbundet, i forhold til det, jeg fortalte før. Så det kan ligesom være en af parametrene i det her med, at ikke, hvad skal man sige, ikke rigtig være klar, og så gør det egentlig ondt at have samleje. Den anden ting i det her, jamen det er, hvis der er forbundet også med, hvis miljøet imellem jer ikke er helt godt, altså hvis der er dårlig stemning, eller utryghed, eller manglende tillid, jamen så kan du jo ikke rigtig komme ned i kroppen og bare sanse og give slip og være med og være i det her flow og få den her gensidige inspiration og give igen. Altså så bliver det jo meget heroppe i det mentale, og det går jo ind og blokerer for egentlig at være helt nærværende, helt til stede og få fuld nydelse ud af det. Så det har også meget at sige, hvordan du er følelsesmæssig i forhold til din partner. Så det er de psykiske og de sociale, men så er der altså også nogle fysiske årsager. Der er nogle kvinder, som har noget fysisk, som gør, at de får ondt ved samleje. Og det vil jeg også lige tage hul på, fordi der er noget, der hedder vulvodyni, der er noget, der hedder vaginisme, der er noget, der hedder lichen sclerosus og lichen planus, og de to sidste, det er hudsygdomme. Lichen sclerosus sidder uden for skedeindgangen, det sidder på de små og de store kønslæber og gør huden sådan lidt hård og ueftergivelig. Og man får let små rifter, og det kan gøre lidt ondt, fordi, hvad skal man sige, det trækker sådan en lille smule sammenvævet omkring skedeindgangen. Lichen planus, det sidder oppe i skeden, og det er ligesom, hvad skal man sige, de kvinder, som når man snakker med dem, så er det ligesom, de fortæller, at det er et stort sår deroppe, og det føles også sådan, og de skal jo slet ikke have penetration, fordi det kan de ikke. Så er der vaginisme, og vaginisme, det er egentlig bare, at det er, at selve bækkenbundsmusklerne, de strammer så meget op, så de er spændte hele tiden, og måske fyldt med myoser, ligesom når du spænder i nakken, og får myoser i nakken. Og vi kan simpelthen spænde så meget op i vores bækkenbund, at der slet ikke kan føres noget ind overhovedet, så samleje ikke kan lade sig gøre. Og så er der så vulvodynien, og vulvodynien, det handler simpelthen om, at der er for mange nerveender omkring skedeindgangen. Og normalt så er nerveender jo til for at beskytte os. Hvis vi rører for eksempel med fingeren på en varm kogeplade, så går der lynhurtig information op til hovedkontoret heroppe, at flytte den der hånd eller den der finger, fordi ellers så kommer du til skade. Og det er jo godt. Men hvis der er for mange nerveender i et område, for mange nervefibre, så bliver der sendt alt for mange, informationer op, advarsler op, og så vil en helt almindelig berøring, måske med en finger, føles næsten som at blive stukket med en nål eller svigende, skærende smerte. Og det er jo ganske ubehageligt at have sex under de forhold, fordi det sidder lige ved skedeindgangen. Mange af de her kvinder, som har vulvodyni, og det er faktisk en tilstand, som ikke kan ses, og derfor er der mange kvinder, der går med det i alt for lang tid, fordi de kommer måske til deres læge og fortæller, at jeg har ondt, når vi har sex, og han eller hun kan ikke se noget, og siger, at alt er, som det skal være, og så affinder man sig med det. Så det er vigtigt, at hvis du mærker smerter ved samleje, at du kommer til en gynekolog, som har speciale i smerter. Eller en af vores vulvaklinikker rundt om på de store hospitaler. Så du bliver undersøgt, og du bliver behandlet, fordi det kan behandles. Det kan vaginisme også, selvom der godt nok står, det er kronisk. Men en gynops fysioterapeut kan hjælpe dig med, at du får så meget kontrol over din bækkenbund, så du også kan slappe af i den. Så det er ligesom en anden måde at behandle det på.
Og så er der lichen sclerosus, og det er noget salve, man skal have for at blødgøre det her væv og for at stoppe den her, hvad skal man sige, den her hudsygdom, så det ikke bliver forværret. Fordi de små kønslæber, de har så en tendens til at på en eller anden måde klistre sig lidt fast til de ydre kønslæber, så det ser næsten ud som om man faktisk ikke har nogen, men det har man, men de har bare sat sig fast på de yderste, ligesom de har slået sig sammen med de yderste, så man har et lag. Og hvorfor det lige gør det, det ved jeg ikke, men det gør det. Så og det kan også sådan ligesom lukke lidt til ved klitoris, og også lukke meget til ved skedeindgang, hvis ikke man får behandling. Så det er også lidt vigtigt, det bliver behandlet. Og lichen planus skal selvfølgelig også behandles med noget helt tredje creme. Men det er vigtigt, at uanset hvad det er, at hvis du mærker noget smerte, så skal du som udgangspunkt kontakte en gynækolog eller en vulvaklinik, som har forstand på smerter. Så du får den rigtige behandling. Så du ikke bare går og tænker, det er nok også mig, der er noget i vejen med, eller det skal måske gøre ondt, og så lægger du krop til noget, som er ganske ubehageligt. Og det skal du ikke, fordi hver gang du, hvad skal man sige, jeg har også siddet og arbejdet med kvinder, der kommer i min klinik, hvor de så er blevet behandlet for deres smerte, men så har de slet ikke lyst bagefter. Og det er simpelthen fordi deres krop har vendet sig til at lukke så meget ned for noget, som ikke er rart for dem. Så du skal ikke lægge krop til, hvis det går ondt på dig, og så skal det undersøges og behandles, inden at du skal penetreres igen. Det er meget vigtigt for mig at sige. Og hvis du har været igennem et behandlingsforløb, og egentlig står der, hvor du ikke kan mærke din lyst bagefter, jamen så er du velkommen både til at kontakte mig, men der er også andre kliniske seksologer, som har speciale i lige nøjagtigt det her omkring underlivssmerter. Så du egentlig kommer videre sammen med din partner, og I finder en god måde at være sammen på igen. Og i den mellemliggende tid, hvor det ligesom er behandling, det kan jo godt tage noget tid, det kan tage nogle måneder, det kan tage et halvt år, inden det er helt væk. I den tid, der skal I jo også ligesom måske finde ud af, jamen hvordan skal jeres seksualitet se ud her, når der ikke er penetration med. Fordi samleje, det skal lige op på øverste hylde i den periode, hvor du er i behandling. Så at det egentlig bliver nydelsesfuldt også for dig, og dejligt og sjovt, og flirtende og frækt og alt muligt. Og så du egentlig får fat i din sensuelle side igen. Fordi rigtig mange kvinder med smerter, de føler, at jeg er ikke en rigtig kvinde, og den sensuelle side af mig, den er helt væk, og jeg føler slet ikke, at jeg har noget og kan tilbyde min kæreste, eller være med i, eller hvis man er single, så afstår man faktisk fra at gå ud og date. Og det er helt forfærdeligt, fordi vi er jo alt muligt andet personlighed, så det at have så mange muligheder for at finde andre måder at være sammen på seksuelt, som en seksolog også kan hjælpe jer med. Så det skal i hvert fald ikke være det, der afholder hverken dig eller jer fra at nyde alt det dejlige sammen. Så det håber jeg virkelig, at den her lille video, den har været med til at ligesom fortælle, at der er virkelig noget at gøre. Der er rigtig mange måder at være sammen på, så det egentlig handler om, det er, at du finder ud af, hvad giver dig nydelse, og hvad gør ikke ondt. Og at selvom for eksempel din partner kommer til at røre et sted, hvor det lige gør ondt, så i stedet for at bare sige au, og han skynder og stop, fordi de kan jo heller ikke lide, en partner kan jo heller ikke lide at gøre noget, der gør ondt. Så bare hold hånden der lige så stille og vent til, at kroppen egentlig, okay, det kan godt være, at det lige gjorde ondt før, men det gør det faktisk ikke, hvis man bare lige ligger stille med hånden, fordi så vender de her nerveender sig bare lige til den her lille berøring, og så er det faktisk ikke særlig slemt. Så det der med at ikke at blive så forskrækket i det, og få berøringsangst for, hvad man må og hvad man ikke må, fordi så bliver det sådan meget restriktivt og meget regelret, og det bliver altså lidt frygteligt sex, der kommer ud af det. Det har jeg i hvert fald set rigtig mange eksempler på,
at det bliver helt bestemt og en helt bestemt striks måde, det skal gøres på, og det er slet ikke til at holde ud at være i for nogle af parterne, fordi man har bare lyst til at være sig selv og slappe af og gøre lige det, man gerne vil. Så det der med at finde ud af, hvad er en ydelse for dig, kvinde, som har den her udfordring lige nu med smerter, det er vigtigt. Og der er jo altså også en anden grund til, at man kan få smerter, og det vil jeg også lige komme ind på her, fordi det kan være dig, kvinde, i overgangsalderen, som faktisk ikke danner østrogener længere. Og det gør vi jo ikke, når vi ligesom er på den anden side af overgangsalderen, eller i overgangsalderen. Og der er det vigtigt måske, hvis ikke du er hormonforskrækket, at få noget lokal østrogentilskud. Og når jeg siger lokal, så er det noget, man lægger op i skeden. Og det kan man gøre på 3 måder. Der er nogle små tabletter, man kan lægge op i skeden. Så er der noget creme, man kan smøre sig med. Eller også så er det sådan en lille silikonering, som man kan lægge op, som kan ligge i 3 måneder. Og så tager man den ud og lægger en ny en op. Så er man fri for at huske det der med at lægge piller op eller smøre flere gange om ugen. Så der er i hvert fald, og det virker kun lokalt. Det virker kun lokalt, og det er på en måde, som, hvad skal man sige, det lægerne anbefaler, også hvis man har haft kræft, at man gerne må få lokal østrogentilskud. Hvis man regner ud på årsbasis, hvor meget det svarer til i indhold af østrogen, så svarer det til 2 p-piller på et helt år. Så det er mikro, vi er nede i forhold til det. Og det, som østrogen gør, det er, at det opbygger de her lidt tynde, pergamentagtige slimhinder, som vi har, når vi er gået i overgangsalderen, hvor der meget nemt kommer smårifter, det vil sige, at det sviger meget, der er meget tørhed, der er ikke så meget sekret, der bliver dannet, og det gør bare, at det gør lidt ondt at have samleje. Både under, men også efter. Og en anden ting, som også sker, når vi mangler østrogener, det er, at vores, hvad skal man sige, svampelægerne i klitoris, de bliver lidt mere ufølsomme. Så vi skal stimuleres meget mere for at kunne opnå en orgasme faktisk. Og det er så noget andet, men det går jo ud over lysten, kan man så sige. Fordi hvis ikke er så nydelsesfuld, eller hvis man ikke får de her orgasmer, som man har fået tidligere, så bliver det heller ikke så interessant måske. Så det er også bare for at sige, at det hjælper lokal østrogentilskud også på. Og hvis du tænker, at jeg skal overhovedet ikke have hormoner af nogen art, hverken lokal eller systemisk eller noget som helst, så tænker jeg måske, at I kan prøve med noget silikonbaseret glidecreme, noget kokosolie eller en eller anden form, hvad I nu finder ud af, for at nedsætte friktionen og se, om det kan være nok måske. Der er også nogen, som har meget stor glæde af Repedina. Det er sådan nogle små stikpiller, man også kan købe i håndkøb på apoteket. Så der er nogle små ting at gøre. Der er også noget, der hedder Replens, som også kan være rigtig godt for dig, som ikke ønsker hormoner efter overgangsalderen. Men igen siger jeg lige for at slå helt fast, fordi det er lidt vigtigt for mig. Sex skal ikke gå ondt. Så find årsagen, find ud af, hvad er det for noget det her. Og er der noget, der kan forbedres i vores forspil? Er der noget, der kan forbedres i stimuleringen? Er der noget, som skal tilføres i form af lokal østrogentilskud? Eller noget silikonbaseret glidecreme? Eller noget andet til at nedsætte friktionen? Eller er det en fysisk årsag, som skal behandles af en gynekolog? Det er vigtigt.